YouTube og velkommen til vores video. Det er multiplayer, og det kan godt være at videoen kommer til at lagge på et tidspunkt, men jeg er her med Niklas. Okay, lag. Sådan der. Men for meget nemt æbler. Har nu 3. Så jeg har rigtig mange plugins på, og det er ikke sådan, fordi jeg rigtig sådan ved, hvad alle de her plugins gør. Så det vil jeg gerne have jer til at svare på. Du kan ikke samle de her æbler op. Prøv lige at komme herned, jeg kan ikke samle de her æbler op. Jeg har sgu da allerede et æble. Men jeg kan ikke samle de her æbler op. Nej, de er her. What the fuck? Nej. Sejt nok. Okay, nå. Lige meget. Nå, hvis ikke er noget bok, som sidder oppe i træet et eller andet fucking sted. Der! Her! Nej. De sidder i et eller andet fucking sted. Der er også en deroppe. Hvor fanden kan jeg ikke tage den lort? Jeg hader der. Nå, det er lige meget. Okay, vi tænker på at bygge op i et træ, måske. Ja, måske kunne jeg have sådan, det vil jeg sige, at have sådan et kæmpe hus. Og 2 sekunder. Vi hører sikkert noget fucking. I kan lige pause videoen nu, for jeg skriver lige plugins, for jeg ved ikke lige, hvad alle de her plugins gør, så fordi jeg skal lige have min mobil lukket. I skal lige, fordi jeg ved ikke, hvordan man rigtig sådan helt bruger Group Manager, så det vil jeg gerne have, I fortæller mig. Skal der? Jeg kan ikke samle ting op. Ja, like. Det er sikkert fordi, at det er tæt på spawn. Nej, jeg tror faktisk, det er fordi, at du har jeg tror, det lægger mega vildt, fordi at du har fraps åbne, imens du kører serveren også. Eller har du en mega pro computer. Jeg kan heller ikke samle det her træ. Jeg rejoiner lige. Ja, god idé. Sådan der. Jeg ved, det kan I især IP'en, så I bare kan komme ind imens da, at vi er i gang med at optage. Og sådan hen ad vejen. Det virker. Så men på et eller andet tidspunkt, så vil vi åbne den her server. Nu kan jeg få lortet op. På et eller andet tidspunkt, så vil vi åbne den her server for alle, så I kan komme ind og spille sammen med os. Okay, hvis I ikke har lyst til så ja. Det er så eget. Hvad fanden? Den må hugge det her spastiske træ. Det var ikke dig? Det var ikke mig. Ja, ellers så var det ikke spastisk. Så ville det være et mega sejtræ. Fordi det har haft en ære at blive. Nå, men det er også fordi jeg skulle lave noget. Må vi godt bruge det der plugin set home og det shit? Ja, vi må godt bruge set home. Okay. Og ja, vi vil lave det her til en faction server på et tidspunkt. Jeg skal over til Peters fødselsdag tidspunkt. Om lidt. Om en time eller sådan noget. Hvor lang tid tager det overhovedet at vente på det her shit? Sådan der. Godt. Ups. Og der er noget meget stille musik i baggrunden. Ja, der. Og ikke folk vil sidde og høre på lortemusik. Prøv lige du at skrive noget. Du ser vi ikke OP mere. Hvor fanden? Har du taget det af os? Nej. Nå, det er fordi at det der røde skrift, det ikke var der. Var det en plugin? Eller var det en plugin på? Altså vi er stadig OP, men jeg ved ikke det
plads der. Lige der. Og vi må godt tabe, ikke? Jo. Eller nej, det synes jeg ikke, vi skal, fordi at det vil være sådan noget. Det plejer folk, kom nu. Vi virkelig er farvet. Nej, ja, kom. Det er nok en set home. Okay, fuck, jeg lægger. Så. Er online. Det er zombie. Du er død med min crafting table. Jeg får lov. Jeg dør! Ej, jeg dræber. Med min pro-skill. Er der gris her? Sådan der. Det fikser lidt af mit lag. Okay. Hvad en grise? Så jeg lige lavet et træsværk. Fordi jeg orker ikke en stenpæk af klinen. Eller nej, en træ. Skal vi bo op i det træ, og de har gennemhugget, eller hvad? Ja, det kan du godt. Ej, jamen, så kan jeg jo komme derop. Men jeg er heller ikke engang deroppe. Du må bruge flymod. Men nej. Så vi bare lave en trappe op. Og så kan vi lave nogle broer fra træ til træ. Jeg troede vi skulle lave en hvad hedder det nu? Ja, hvad hedder det nu? Jeg troede vi skulle lave en stige med en trap, det ville være bedre. Så lidt hegn, så man ikke falder ud over og dør. Det kan vi også godt. Hvor mange æbler har du? Jeg tager ikke bladene. Men jeg tror i hvert fald, vi kunne få nok æbler ud af de her jungletræer. Ja. Jeg tror det er det ikke noget med en gang fik man meget sjældent æbler. Og nu får man det bare ret tit. Nej, men fortsat ikke, det er bare sådan en plugin jeg er på, tror jeg. Så er der Peters verden, som vi sidder og spiller nogle gange på for sjov. Den hedder også I Like Apples. Han fandt ikke navnet på, fordi han så spiste et æble og sådan noget crap.